Den anden dør har jeg valgt i stedet for at grave ned, og det har jeg simpelthen fordi, at på det her stykke jord, som ligger her, det er noget lavere end det andet, og det skal graves ned, så det bliver jævnt, før vi bygger dome nummer 2, som kommer til at ligge her. Og så skal der være en plasttunnel fra den ene dome over i den anden. Så der har vi gravet en halv meter ned i jorden, sat en dør i, og jeg har valgt at bruge inderdøre, simpelthen af økonomiske årsager. Dem havde vi liggende, og så kunne vi bruge dem. Til gengæld har jeg så købt noget vandfast krydsfiner for at beskytte den her inderdør, og det viser sig, at sådan en plade koster næsten 900 kroner. Så kunne jeg lige så godt have købt en yderdør, men det var ikke nemt at vide. Og jeg fik desværre bestilt den inden, eller købt den uden at spørge om prisen, før jeg sad den ud. Men sådan kan det jo nogle gange gå. Men i hvert fald så har vi en forsinket inderdør her, hvor der kommer til at være en plasttunnel over til den anden dome. Her kan I se sidedøren. En af udfordringerne med denne her 8 meter dome er, at den er ret lav. Vi forsøgte at løse det ved at hæve remmen med en halv meter, men det viste sig desværre, at da grunden er rimelig skæv, så blev der noget højere i den ene side end den anden side. Så der var pludselig ikke mulighed for at have en dør under det niveau, som jeg egentlig havde regnet med, som ligger her. Så nu er jeg i stedet gået i gang med at skære op, så I kan se. Så vi går næsten en halv meter op i den næste trekant, og så til gengæld laver en plastikkasse her, som kommer til at indeholde, eller sådan en indgang. Og så